God aften. Det er rigtig rart at være med til borgermødet her i Tranum omkring Tranum som den digitale landsby. Og jeg er glad for, at de nye medier og de nye teknikker, man har inden for IT, at det gør, at man godt kan være 2 steder på samme tid. Tranum har altid for mig at se været en by, som har været præget af virkelyst og virketrang, og der har været et totalt godt sammenhold i byen, og det gør, at man på mange områder har været frontløber. Det har man været i forhold til det at drive netværk, det har man været i forhold til det at drive lokale aktiviteter. Og nu er man så igen på forkant i forhold til IT, og i forhold til bredbånd, og i forhold til højhastighed. Så på den måde, så falder det mig helt naturligt, at også Tranum på det område er frontløber i Jammerbugt Kommune. I Jammerbugt Kommune har vi jo meget fokus på, hvad det er, vi skal leve af i fremtiden. Der er 4 vigtige ting, vi skal leve af i fremtiden. For det første øget bosætning, for det andet øget turisme, vi skal holde liv i vores lokalsamfund, og så er det erhvervsudvikling. Jeg mener helt klart, at alle de her 4 indsatsområder, de kan profitere af det her nye bredbåndprojekt i Tranum. Og med de her nye højhastigheder, så er der ingen tvivl om, at det her det vil være interessant, både i forhold til dem, der bor i Tranum i dag, men også i forhold til tilflyttere. Det vil være interessant i forhold til turister, altså vores gæster. Det vil være interessant i forhold til erhvervsudvikling, og i forhold til hjemmearbejdspladser vil det være yderst interessant. Og så bliver det jo også interessant i forhold til bosætning, hvor det er vigtigt, at vi fastholder dem, vi har til at bo i dag i Jammerbugt Kommune, og også i Tranum-området, men også for tilflyttere. Og når vi kan profilere os på det her, så tror jeg på, at det bliver en øjenåbner for rigtig mange. Der er heller ingen tvivl om, at projektet her vil være en stor gevinst i forhold til borgerserviceringen. Det vil være en stor gevinst i forhold til det, vi kalder borgerservice i dag, hvor vi må sige, at det bliver mere og mere centralt. Men får man de her videokonferencelokaler, og som kommunen også stiller op med videokonference, jamen så kan borgeren nemmere komme i kontakt med kommunen via det her projekt. Skolen vil profitere af det i forhold til, at man får højhastigheder, som ingen andre har i Nordeuropa, måske hele Europa. Det vil med til at gøre undervisningen endnu mere interessant. Og man kan sige, at det vil give tryghed for alle borgere i vores område her i Tranum med det her projekt. Fordi det, der er vigtigt, tror jeg, at det er, at man også siger fra projektet, og som jeg bakker meget op om, at det er et projekt for alle, både de unge, for skoleeleverne, for arbejdsfolket og så også for de ældre. Og der tror jeg, det er vigtigt, at vi får markeret, at de ældre kan måske nogle gange være lidt bange for skærmen, være lidt bange for tastaturet, men her vil man undervise dem og være med til at fjerne de fordomme, at der er noget farligt i at bruge IT og bruge computer i det hele taget. Så alt i alt et projekt, der kan være til gavn og glæde for alle aldersgrupper i Tranum, og måske også med tiden for alle aldersgrupper i Jammerbugt Kommune.